Ej, jeg kan mærke, det render. Ej, Det render ikke. ej, Jeg skal sådan her. Okay, så kan jeg være mor. det kigger. Jeg smadrer snart de der lort. Jeg er optaget. Fuck, de kilder mig. Nej, jeg gør det selv nu. Kom og hold. Kom nu. Skør det ud. Snart. Det kilder. Er jeg overalt til hovedet? Ja, totalt. Jeg skal også have noget pude til. Ja, du var. Hvem er det lige mig, jeg skal være sammen med? Fuck, man. Den er brunere end af krop. Er den? Ja, du må tage den der på trøje på. En trøje. Jeg dræber dig, Anna. Skal på næben. Hvis jeg ligner en nære, ikke også, så dræber jeg dig. Hvorfor? Fordi han fascinerer. Fordi han kan ikke... Lad være med... Det er meget lys lige.